Hej, i dag skal vi kigge på, hvordan man rydder op på sin telefon. Og jeg er et rodehoved, men der er 4 muligheder. Der er i en pærevælling, så er der at få de apps, du bruger, og så er der i mapper og shortcut. Og nu vil jeg vise jer, hvordan. Efter over her. Der. Hvis du kører helt ud i siden, det herude, det er dit bibliotek, der har du alle dine apps, lige meget hvordan du har på de der hjemme skærme her. Så hvis vi nu siger for eksempel, jeg skal have TV2, ikke? Så kører jeg hen, ikke? Hov, den var der. Så det er ulempen med det. Nummer to, det er de apps, du så bruger, men i dag er der så mange apps, du bruger i dag, så du skal stadig have mange folder, eller her, dem her, man kalder her, ikke? Og hvis du så propper det i, undskyld, lige et øjeblik. Det må I undskylde, det sker imellem jo. Her har vi et folder, ikke? Men så kan man proppe de forskellige ting ind. Det kan du også stadig med den løsning, jeg har. Det er shortcut med apps. Men det er sværere at huske, hvad folder du har proppet dem i. Herover, der har man så sådan her, for eksempel den her, det er fitness-appen, jeg bruger. Der er altså, hvis jeg ser tv, når jeg cykler, jeg ved godt, det er fitness, men man må jo godt se tv, når man cykler på. Der kan jeg så trykke her, og så kan jeg trykke på de forskellige. Så loader den Disney ind. Ikke? Men nu er der jo kommet sådan en Disney-logo der. Men jeg vil så vise jer, hvordan jeg laver tingene forskellige. Det var det her, eller... Nå, så skal vi i gang med at lave shortcut, men vi skal lige slette nogle apps først, så vi går lige ind på homescreen her. Så trykker du ned, trækker du ned, og så trykker du herop, øverst bare op. Bliv ved med at trykke, til du sletter alle appsene fra hjemmeskærmen. Du sletter dem ikke fra din telefon, så der er ikke noget data, der går tabt. Så giver du bare slip her, og så ryger de ind i de forskellige mapper. Problemet er nogle gange med, at app-developer mener, at den skal være i travel, hvor den hører under for eksempel streaming, men det har de valgt. Men så går vi tilbage igen her. Så er der få apps her. Så går vi så ind i shortcut. Jeg har så lige startet lidt her for ligesom at så tager jeg lige den her move til der, og så går vi så over i den mappe, fordi det er der, hvor jeg arbejder med dem. Så åbner jeg her TV. Den er lidt svær nu. Vi åbner lige den anden her først. Den tager vi bagefter. Okay. Nå, så som vi kan se her, så har jeg været inde og vælge, der går jeg herned og vælger noget, der hedder MENU menu, og vælger den der from menu. Når man så har gjort det, der skriver jeg så til cancel. Der skriver jeg så TV2 og DR og TV2 eller Viaplay. Så hernede, der kommer så hver sin. Der henter jeg en, der hedder Open App ned. Der skriver bare Open App, så kommer den frem. Og så trykker vi så her. Der er så valgt TV2. Og her er Danmarks Radio. Så kan jeg så lige prøve at få den anden frem her ved at skrive OPEN, Open App. Den driller i dag. Den driller sarsus med i dag. Sådan der. Den er der. Så trykker jeg lige på den, så du kan se den. Man kan ligesom se den ændre sig, så trækker den derop, og så skriver jeg Viaplay, og så den markerer der. Nu har jeg renamet den. Okay. Så går jeg lige her, så skifter jeg lige skærm, fordi når jeg går ned og trykker på noget hernede, trykker på den der, så kommer der nogle personer frem, der nok ikke vil være på YouTube. Trykker lige, gør op her, sådan, skifter jeg,
og så er det den der, og så laver vi lige den farve der, og så add, done. Så går vi lige tilbage igen her, trykker der, og done. Så går vi ud her, trykker vi der, trykker der, så åbner den TV2. Og den behøver ikke, i menuen behøver den ikke at kalde det 100%-agtigt, men det skal den, når du henter appen ned. Eller det skal den i hvert fald i den næste shortcut, jeg vil vise jer. Okay. Nu går vi lige den der ned, så skal vi lige have genvej eller shortcut igen. Så åbner vi den her, der hedder CTV. Der er lavet en tekst, har jeg søgt på tekst, sat den ind, og så skrevet de her navne her. Der skal du sørge for, at du skriver dem rigtigt, som appen hedder. Så der er en, der hedder Split. Den tager den tekst og splitter. Der står her with line, new line, det vil sige enter. Og her der har jeg så valgt menu, men from list. Og der har jeg så valgt, at den skal gå op og tage. Jeg kan lige prøve at trykke her en gang og sige slet. Så hvis du trykker her, så kan jeg så vælge split tekst. Den kommer så ned der, og så går den ned og siger åben app. Så når jeg trykker her, trykker der, så kører den der. Ja, så vælger jeg så sådan, så åbner den. Og så kan jeg lige skifte over her en gang. Der, og så til fitness. Der kan du se her, der har jeg jo så, det var dem jeg viste jer før. Så jeg skal over i travel. Den her har jeg så gjort her, for eksempel her mad. Alt det her, det er shortcut. Det er ikke apps, fordi når jeg trykker her, så herinde er shortcuttene. Okay? Så vi kan lige prøve at gå ind og se, hvor den er henne. Så går vi lige til done, så går vi øverst op her og siger all. Og så skriver vi mad, M-A-D, mad. Og så derinde, så åbner vi den. Så kan du se her, så står der restaurant. Så kan jeg lige trykke her, fordi den skal jeg bruge, copy. Der kan jeg se her, den går ned og siger restaurant, run, restaurant, app, done. Så hvis jeg lige skriver restaurant, der kommer den så. Og så er den her, så er Burger King og alt muligt der. Ja, så den virker. Nu tror jeg lige, at jeg fik lavet en fejl der. Jeg prøver lige her. MAD, mad. Åben. Så paste. Der, sådan. Done. Så når jeg trykker, så åbner den der. Der er så også shop, har jeg lavet nogle andre ting også. Alle de her. Det er så bare apps på apps, men jeg synes, det er nemmere at holde styr på, i stedet for at skal sidde og bladre 27 gange. Men hvis I synes om det, kan jeg godt lægge det op som link, men det var inde på, om I, fordi ellers er der ingen grund til det. Men problemet er bare, at hvis du ikke har appsen nede, så sletter den det, og det synes jeg er lidt irriterende. Så går den ind og ændrer i shortcutten. Men det har jeg også hørt, de prøver at arbejde på. Men tak for denne her gang.